Endelig færdig med de 5 timer på den Harry Potter fanfiction. Yes! Nu skal vi bare gemme det. Der. Nej, no, fucking lort! Er de også trætte af, at deres datamat ikke vil makke ret? Hvad siger jeg? Vores EDB-arbejdere vil være klar til at hjælpe dem med alverdens tekniske problemer og løse dem for dig. Hjælp, det virker ikke. Blå skærm. Hallo. Hvad griner du af? Der er bare en, der ændrer det bare på. Prøv at se. EDB-support. Vi gør det på den gammeldags sæson. Okay, siden I har været så tålmodige. Hvor er du slukket af det? Hvad laver I? Det er godt. Jeg tog computeren lidt og så sad der helt til. Alting er okay, og du har ikke nogen videobeviser. Ind, bare gå med dig. Jeg bliver bare nødt til at bevise for folk, at det er okay. Der skete ikke noget.